First aid kit, always important, always remember, at have den sådan set lige af ved hånden. Det her er min busstof fra Emberlit. Lavet i USA og er en praktisk lille anordning til, hvis man nu er et sted, hvor man ikke kan lave bål, så er den her rigtig god. Nu vil jeg lige prøve at sætte den sammen for jer, så I kan se, hvordan og hvorledes den bruges. Den er lidt en finurlig ting. Den vejer en lille smule, hvis det er, at man gerne vil spare på vægten i sin oppakning. Men den er til gengæld meget smart. Den er enkelt at samle. Og den gør lige, hvad den skal. Plus, at det jeg godt kan lide ved den, det er, at den giver en god, intens, koncentreret varme omkring et sted. Og det kan være en fordel, når det er, at man for eksempel skal lave varme vand eller stege noget, som jeg kommer til at skrue nu her med min fine flapstik. Det lyder lækkert. Den glæder jeg mig til at smage. Så er det der sker nu, det er, hvor man sidder og taler, imens man arbejder, så glemmer man lige nogle gange detaljerne. Jeg skal lige huske at have bunden i her. Og så bliver det sådan noget værre noget. Så. Prøv lige se her. Den lille smarte ting her. Fra Emberlit, made in USA. Som I kan se, så vil varmen den vil stige ud herop, og man fylder i her. Og det er ikke store brænde, man bruger her. En god idé kunne være at lave nogle featherstiks og putte i, og så lige varme intenst her. Eller, du får en intens varme, prøver jeg på at sige, på den måde her. Den er samlet på den måde, at der er nogle splitter her, der passer i hinanden. Og de passer kun på en bestemt måde, så man kan egentlig ikke samle dem forkert. På nogen som helst måde. Så er det de to her med, som også passer sammen på en bestemt måde. Det er simpelthen ved at sætte dem oven på hinanden her. Og så har man en fantastisk lille grill her. Så tingene bliver stående. Det er simpelthen så smart. Hov, der var lige en ordentlig fisk dernede. Undskyld, jeg lod mig lige aflede. Men jeg skal nok vise jer, når der er gang i den. Hvordan det virker.